optag for helvede. Sådan der. Hej, folkens. Hej folkens. Det er sygt i hovedet. Det er som nogle små mini-juggernauts. Og det her, det er altså vildt. Og det er ret travlt her, så vi kommer nok ikke til at tale så meget. Kun gamer-taktikker. Koncentrer. Skud. Okay, jeg køber lige. Og jeg skal lige købe... Granat. Sådan der. Jeg har 30.000. Nej, det er sgu da ikke. Det er 3.000. Bare løb. Oh. Skud. Sådan er det nu. Bold. Fedt. Fedt, tak. Det her er altså... løb! I klarer det. Okay. Okay. Kan du købe RPG? RPG? Jeg køber lige med... Pas på de der claymores. Vær lige, hvis lige plant claymores lidt overalt. Hvor mange penge har du? Jeg har 4.000 et eller andet. Det er bare fordi, så kan du købe de der mænd, der hjælper os. Så jeg bare lidt overalt. Okay, det gør vi næste runde, fordi... Okay. Bare nak den der chopper så hurtigt som muligt. Er den der igen? Sådan her. Vær lige. Vi får armor. Sådan her. Bare kom. Snart. Blind. Sådan her. Fuck, jeg er nede. Vil du gerne revive mig? Revive nu. Shit. Vær lige, jeg kommer op lige om lidt. Så her. Der døde jeg. Det var bare det. For se vores point. For vildt. New best score. Vildt, mand. Okay, så går vi vildt. Så går vi om igen. Ikke om igen. Vi kommer op på 30 wave 30 eller sådan noget. Vel lige, skal vi optage noget Black Ops i stedet for? Ja, skal vi ikke? Jo, vel lige, jeg dræb ham der, sådan her. Det bliver Black Ops Zombie. Okay, det var bare...